Hold frem på den hele tiden. Og man skal ikke være bange for at trække den nedstrøm. Det værste du gør, det er faktisk, at kommer lige hen ovenover. Ja. Du ser, den står bare med... Du ser, den står bare og arbejder ned der hele tiden, ikke? Men det er da fint på premieren, må man sige. Det er okay. Første laks på flyve også. Det var godt, du lige lod stangen ligge lidt. Det kan godt være en havre også. Ja, han sagt. Men den opfører sig bare som en laks. Ja. Ja, lige færdig. Kan du få den ind lige her? Ja. Det kan fint kolde op af, hvor nu skal jeg se, at det er helt vildt. Nej. Den her, den er helt blank, den der. Man kan se, at halen er lidt større, ikke? Ja. Men jeg er i tvivl om, det er en laks nu. Nu tror jeg, at den er over på halen. Nå. Det er en laks, den er helt vildt på. Det er en hanlaks. Går du faktisk bare lige så stille bagud. Så begynder du at komme alt for tæt på den. En laks. Okay. Skal jeg tage en for dig? Ja, vil du have en, eller vil du? Det ved jeg sgu ikke rigtig lige. Jeg ved ikke engang, om den er stor nok, så man kan tage den. Det var 60 der nu. Det er tidligt kvoten, den er opbrugt, bare. Men det er ikke en skam at tage den. Det er det, du tænker på overhovedet. Nej. Godt. Den er slank. Ja, det er en... Meget slank. Men den er der. Men det er også det, hvis det er... Så vil ham tage en i havet. Få sin frihed igen, hvis det er ham. Ja. Tag en herhen, der vil det bære her. Hvor er det lidt bag? Den er stor nok, men